Efter at lægge øde hen i et stykke tid, ja, så åbner republikken igen. Ja, Øge, det er dig, der åbner. Hvad er formålet med at åbne republikken igen? Jamen, formålet er jo at få en masse glade mennesker, som kan lide noget godt øl, eller godt glas vin, eller en god drinks i en hyggelig atmosfære, ind i huset her. Og nu netop, du åbner, det gør du her, torsdag den 13. Ja. Er du glad for, at det ikke er fredag? Jeg er ikke overtroisk i den retning. Nå, okay. men hvis der er andre, der er det, så er jeg jo glad for, at det er torsdag, fordi så kommer de nok alligevel. Så kommer de alligevel. Ja. Nu er vi jo ned der, og det hele det ligner et, jeg får at sige, et kæmpe rue. Ja. Du er ikke færdig nu. Når du bliver færdig til torsdag kl. 16, er det ikke sådan, du... Ja, kl. 15 til 17 15 har jeg reception, ja. Og så kl. 17 lukker vi op, ikke? Jamen, det gør vi. Vi når at blive færdige. Der er mange tråde, der skal binde sammen, men vi når det. Du når det hele, og der er sket lidt forandringer, men det er ikke de store. Nej. Er du ikke til det, at nu skal vi lige forny lidt? Altså, jeg kan godt lide det nye, men jeg kan også godt lide, at det har en kant med det gamle. Jeg elsker genbrug, og jeg elsker at gå på loppemarkeder. Mm. Og det har jeg selvfølgelig også drevet ind i det, også vel og mærket med tanke for det, som stedet har været tidligere. Men jeg vil også gerne have, at der er lidt tråd i det. Og det, derfor har jeg valgt nye møbler, kombineret med noget af det gamle. Og så har jeg valgt min udsmykning på væggen, og den glæder mig til, hvad folk de siger til. Jeg har faktisk valgt nogle gamle forsidehistorier fra Kolding Folkeblad. Ja, for lige nu ser det bare ud på væggen, ikke? Ja. Men der kommer nogle fotostater og sådan noget op. Der kommer nogle store plakater op af det. Og op i det bagerste lokale, hvor væggen ikke er så store, der kommer der nogle billeder af de gamle dansesteder og restaurationer i Kolding, som har været. Det er dem, vi savner i dag. Ja. Så tænker jeg på, du åbner 3 dage om ugen. Ja. Der er ikke noget, man kan ikke spise sådan i. Du kan få en gang snack og sådan lidt. Ja. Hvordan ser det så ud på sigt? Jamen på sigt, der tænker jeg, at vi kommer ud i at have åbent hver dag, og også med mad. Men det er slet ikke der, vi starter. Nu lægger vi ud med det her og ser, hvor godt byen tager imod det. Og så bygger vi videre derfra. Der er ingen maskiner i køkkenet, så vi skal starte fra scratch. Vi skal starte helt fra bunden af. Men Jette, så tænker jeg på, fordi der er nogen, der har spurgt mig, nu åbner republikken, bliver så kun med det forrest, eller skal vi have salen med derinde, så der kan holdes et eller andet? Ja, altså der er jo det hele. Og salen deroppe har jeg jo egentlig lanceret og tænkt, at den skal bruges til arrangementer. En hvilken som helst art. Der kan være fødselsdage, der kan være jubilæer, der kan være firmafester, der kan være foredrag, der kan være smagninger af øl, vin, whisky, rum. Vi sætter selv begrænsningen. Ja. Der kan være alt, hvad man har lyst til. Og så har jeg også tænkt mig selv at lave nogle arrangementer op. Men man har mulighed for at lave en lukket fest, som jeg kalder det. Så det er bare med at komme ned og snakke med Jette Øge? Ja. Ja, og så får vi mad udefra. Du åbner 3 dage om ugen, ja. Torsdag fra 17 til 23, og så. Ja. Hvad så er de to gode dage, kan man egentlig godt sige? Fredag og lørdag, der er vi her fra 16 til 02. Så bare kom ned og smage nogle af de forskellige øl her. Ja. Så jeg håber jo om fredagen, vi har lukket op kl. 16, og jeg når at få fyraftensøl med der om fredagen. Men så dem, der kender dig og gerne vil ned og se lokalerne, inden de starter, ja. Det er torsdag den 13. kl. 15. Ja.